Hej, det er Sofie Carsten Nielsen her live fra min Danmarks turné, hvor jeg jo er ude og komme tættere på alle danskerne og komme i øjenhøjde med dem. Og i dag har jeg netop været på Lolland og snakke med nogle af de indfødte hernede om at få dem væk fra gasfyr og over på fjernvarme, og det viser sig så, at der er ikke nogen af dem, der har gasfyr, og det er jo spændende at finde ud af, og jeg har også været nede i Rema og set liv på steg op på hylderne og fortælle folk om, hvorfor jeg gerne vil afskaffe topskatten og forlænge tilbagetrækningsalderen, så man skal arbejde som lærerarbejder for eksempel til man er 80. Og i morgen, der glæder mig rigtig meget til, at vi skal til Fyn. Jeg glæder mig til at se Odense, hvor jeg ikke har været før. Det kommer også til at handle om selvfølgelig at få nogle folk over på elnettet. 99% af befolkningen på Fyn bruger jo kuldrevet damptrumle, og den sidste procent bruger jo bål inde i huset, og så har de så et hul i taget i den lærhytte, de bor i. Og så glæder jeg mig til Sønderjylland, jo, som er dagen efter, og der skal vi jo selvfølgelig altså, introducere folk til vores talsystem, og alfabetet og MitID. Og så glæder jeg mig rigtig meget også til at komme til Nordjylland, hvor jeg heller aldrig har været, og der har vi taget nogle flintesten med, og jeg glæder mig til at vise folk, hvordan man laver ild. Så rigtig god velkommen til jer alle sammen derude, og husk at stemme på os. Hej hej.